Dagens lektion er, hvordan man husker nogle virkelig lange kemiske formler udenad. Vi starter med benzethoniumklorid, der er et par ben. Og hvordan husker man den? Man skal jo starte først og fremmest med at få til en sjov historie ud af det, fordi så bliver det også lidt sjovere for en sensor. Benzethoniumklorid. Lad os tage tilbage til det gamle nordiske mytologi. Først har vi et kravtær. OH her, OH her, OH her. Og kraven, lad os kalde ham for Mugin. Bare sådan for sjov historisk skyld. Han har gjort noget forbudt. Ekstra forbudt. Han har stjålet noget brød fra Odin. Og det han blev set af en grim måge, som vi kender historien på. Så vi skriver M. Men måger kan også godt lide at spise boller. Så et O her og et O her. Men mågen har set en anden krav, nemlig Hugin. Han har også sigget noget ulovligt. Så vi tager lige et krav til. Hvad har han sigget? Han har sigget noget brød. Eller, ja. Men var der ikke noget med urinsyre og fugle? NCl minus, og her skal vi huske lille plus. Og derved har vi tegnet historien omkring en formel for benzethoniumklorid. Jeg vil ikke sagt mig, Jawad was here. Og så må I ønske mig held og lykke til bachelor i morgen.